hvor det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien, og alle drog hen for at lade sig indskrive hver til sin by. Også Josef drog op af byen Nazaret i Galilea til Judæa til Davids by, som hedder Bethlehem. Fordi han var et Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria.